Oh my god. Lockpick. Oh my god, jeg fandt også lige nogen. Okay, skal vi prøve at åbne den der kiste her? Jeg tror, der er en kiste deroppe. Jeg tror, jeg har brugt en lockpick en gang i mit liv, men det kan jeg godt prøve. Det var meget overpowered. Jeg kunne ikke... What? What is godt? Oh my god, ja. Han er crazy, ham der. Han brugte sin væg som skjold. Han hacker. Ja, han gør. Wow. Det er et flag. Jeg ramte ham i fusserne. Wow. Nej, så er der ikke engang en fucking fuld kiste her. Og det er en normalt farlig kiste. Min svaghed. Oh my god, den er så overfarvet, den her. Det er lige det, vi skulle bruge. Prøv at se den her. Wow. Den er så overfarvet. Skal vi se, hvad der er her? Den giver mig ingen stats, som min figur kan bruge. Wow, what the fuck ser du der? Vi har fundet en hemmelig sex dungeon. Ja. Wow, der er sådan en bossdør. Er der en boss? What? Der er rigtig mange edderkopper. Men jeg tror aldrig, jeg har set det her før. Hvad er det her? Det er ikke en password. Det er et looterum. Vent! Jeg fik lige 60 mursten i hovedet. Jeg kan vel godt se, hvordan det vil gøre ondt på en. Okay, det er en sej kiste, du er i gang med at åbne. Ja. Jeg tror lige, jeg sådan... Der er pig i. Der er kun legendary ting i den her. Nå. Vil du have det? Legendary, så kan du sælge det for penge. Wow. Det er godt nok tough. Kan vi også komme op her? Der er Fortnite-zonen, pas på! Fortnite-zonen, nej. Fortnite kommer. Der er folk! Der er folk. BAM! Mit jeg ramte ham! Holy fuck, de player ikke dem her, Daniel. Der er 3 folk, Daniel. Au, Daniel. Au, Daniel. Jeg bliver mobbet. Daniel bliver mobbet. Jeg blev også mobbet. Du er også mobbet. Folk. Ja, ham den ene løb bare efter mig med hans machete, og ham den anden stod bare skud mig med hans crossbow. Daniel bliver mobbet. Ham der er easy at parry, for ham til at slå. Han har også easy at parry dig. Parry for ham til at parry dig, og så dræber ham den anden. Heal, brug din ability. Ja, Daniel, det er gangbanget! Daniel, ser du det her? Nej, hans navn er rød, det vil sige, at han dræber folk. Ja, det er rigtigt. Han er hurtig! Jeg kan slet ikke slå ham. Han er for hurtig. Det er Sonic. Wow, jeg fandt en sten at stå på, Daniel. Det er så overparet der. Det må jeg sige. Der er kraver! Så stenen ikke. Vi tilkalder sine gudelige kræfter og sender kraver efter sig. Der er farlige ting. Ja, det må man nok sige. Der er kom på gulvet. Jeg dræbte kom. Altså, var det vores hold, der spillede fløjter, eller var det nogle andre? Dem der derovre, tror jeg. Hvorfor? Det kan jeg godt se. Der er folk bag dig. Kom lige ind, Daniel. Luk døren. Ja. Luk døren. Thank you for the music, kind sir. Lad os lige... It sounds like shit! Der er en rogue. Det kan jeg godt se, Daniel. Au, Daniel, det gør pisse ondt. Ja, også min fejl, men der var en lille aggressiv mand, der stod på mig, så jeg tænker vel, det er okay. Daniel, de smider knive efter mig. Jeg ramte ham, Daniel. Vi smadrer dem her, vi gør. BAM! Jeg ramte ham igen. Bag dig, Daniel! Han stakkels lille... Min teammate smadrer mig, Daniel. Min teammate dræber mig. Daniel, løb! Du har ikke noget liv! Ja, det lader jeg vist tilfældigvis.
Han spiller musik på mig! Jeg dør til ham. Nej, Daniel! Nej, han lukkede døren! Vores teammate lukkede døren! For helvede! Hvad er det for en lorte teammate? Der er en gut bag dig, din idiot! Han er død, ham der. What the fuck? Aktiver den nu. Jeg reporter ham. Ja. Det er det, jeg sagde. Vi får en med 500 timer. Kan du godt lide at gå ind i de der fælder? Ja, vi er bløde. Vi Jeg flækker har også ham. taget meget healing med. Jeg klarer, jeg stjæler hans slut, Bam! Jeg stjæler det alle sammen. Jeg stjæler alle 4 ting. Jeg ved ikke, om de var gode. Har du healing med? Ja, jeg har lidt healing med. Okay. Der er en lille bitte dværg der. Dræb dværgen. Efter ham, Daniel. Han er one. Ja, han er. Løb lige. Jeg dræbte ham. Tager ham der, og så løber vi. Ja. Vi skal redde vores teammate. Andre. Ja. Jeg har ham her ret low. Ham der. Fucking skjold han har, mand. Den her lorte living statue. Efter ham, Daniel! Han er one. Yeah! Hvad er folk? Det ja. Det kan jeg sgu godt se, Daniel. Lige der. Er han Kan du tom? se dem? Jeg ramte ham kraftedeme. Fakkel! Au, for Au, for helvede. satan. Au. Holy fuck. Men fucking low ham her. Ej, Bella Nutella. Jeg dræbte, hvad hedder det, Machen. Wizarden. Jeg dræbte os Oh en. my god, hvorfor er du halv liv? Jesus Christ. Holy fuck! Jeg slog dig en gang, som røg alt dit liv. Ja, virkelig. Det hele. Pas på Archer. Ja, hvad for en fisk? Går efter dig. Det er mig. Jeg fandt dig. Lige ved Revive Station. Ja, jeg tager mit armor. Ja. Sol har det altså. Det er sol. Man kan også sådan skille, sådan normalt hjerte, sådan udlægger det hjerte. Au, hvorfor tog jeg skade af det? Du stjal min chestplate, det er fordi man offrer en del af sit liv. Det kunne du godt, jeg skulle da være død af det der lort, mand. Okay, det tror jeg lagde mærke til. Hvorfor fanden måtte jeg ikke bruge nogle af mine abilities i starten? Jeg løber over til ham, klikkede E og Q, og så begyndte jeg at slå ham. Så lagde jeg mærke til, at jeg havde faktisk ikke brugt nogle af mine abilities med det. Jeg tror, jeg døde. Oh my god, man, du er i live. Au. Ikke i lang tid, Daniel. Little bitch. Og jeg kom lige dræbte den. Jeg stjæler al jeres loot igen. Hvor er du gået i? Jesus. Det er så sjovt. Daniel, pas på de der underlige ting ved dig. Jeg eksploderer, Daniel! Fik ham den ene? Jeg er død. Jesus. Clearingen gør altså næsten en god. What? Jeg spectator bare, du ved, det næste niveau, når man lige mellem de forskellige lag. Ja. Ved hunden og ham der mand, der kan give ting. Der spectator jeg bare. Du var bare stille foran hinanden og bare slog hinanden i hovedet. Jeg dræbte ham, og jeg kom kun på halvt liv. Oh my god, du fik ham? Tror jeg også. Nej, der var 3. Nevermind. Skulle jeg tage det skjold, sagde det bare. Ja, virkelig.